Nu skal vi se på, hvordan man kan importere data fra Excel ind i Maple. Og det, som vi lige kigger på nu her, det er altså en fil, som, hvor vi har 2 rækker med data her. Og det er en mulighed, at man kan importere de her data ind i Maple direkte. Og ikke mindst lave regression på de her data. Her har vi så på samme måde, der har vi så 2 søjler. Og det er sådan set den nemmeste måde, viser det sig, at lave regression på de her data. Og det skal jeg så lige vise, hvordan I gør. Det vigtigste, når man skal lave det her, det er sådan set, at det Excel-dokument, man benytter, det skal ligge i samme mappe, som det Maple-dokument, man arbejder på. Og det gør de her dokumenter så, de afslører. Og så kigger vi så først på, hvis man skal importere de her 2 søjler ind i Maple. Og ja, der skal man lige huske, at man indlæser for det første alle de her pakker, der er hernede. Og jeg kan godt lige sige, at statistics, det er jo for altså at kunne lave regressionsanalyse i det her eksempel, vi har her. Og det er så lineær regression i øvrigt, vi arbejder med. Excel tools, det giver lidt sig selv, det der vi bruger til at importere data ind fra Excel. Hvis vi så samtidig lige vil vise, at vi kan plotte, hvilket også sker her, jamen så skal vi bruge plots-pakken for at kunne vise flere grafer med hjælp af display. Og så endelig så har vi så string tools, og den bliver brugt til at manipulere den her sti, som vi har til selve Excel-dokumentet. Så det er så noget ind under huden, hvor vi lige skal have data til at passe, sådan så at det virker. Det kan godt være, at når I har fået lavet jeres måldata i fysik, og så de der 2 søjler, som I vil importere ind i Maple, at de ikke er ved siden af hinanden. Men det kan I jo så gøre ved cut and paste, at I så får jeres 2 søjler til at stå ved siden af hinanden, og det er altså en forudsætning for, at det her det virker. Det I så skal, det er, at I så skal sørge for, at de variable, som jeg har lavet her, der er noget, der hedder Excel-fil, jamen der skal I så angive navnet på jeres Excel-dokument, og her hedder det altså mappedyr. Og så kan vi så sige, at hvad er det så for et regneark? Hvad er det for et ark, vi har inde i? Jamen, der kan vi jo så se, at hvis jeg kigger her, jamen, det er noget, der hedder kuffertfisk. Så en kuffertfisk, det er selvfølgelig en form for et mappedyr, og den ligger så som et regneark inde i Excel-arket. Den skal vi så angive, og så skal vi så angive de celler, som vi skal have med i beregningen. Og de skal markeres først med cellen øverst til venstre, den hedder A6, og den nederst til højre, den hedder så altså B11. Det kan vi se her, A6 og B11. Og vi skal lige sørge for i øvrigt, når I er her i Excel, at den uafhængige variable, altså det som ofte hedder x, men i fysikforsøg er det som regel tiden, vi snakker om der. Den uafhængige variable har I til venstre, og så de der måldata, det jeg målt til et givet tidspunkt, har I så til højre. Det er forudsætning for, at det virker. Jeg kan så lige nævne tilsvarende heroppe, så skal den uafhængige variable svarende til tiden måske være her, og så jeres måldata skal være nedenunder. Godt. Og så er der så der, hvor alle trylleriet foregår, det er inde i den her one-liner, der er her, og hvor der så sker det, at den variable, der hedder q her, den kommer til at indeholde det, der hedder en matrice med alle jeres måldata. Hvis I sammenligner de 2 søjler, der er her, med de 2 søjler,
I har her, så vil I kunne konstatere, at det er nøjagtigt de samme data, bare præsenteret på en anden måde. Endvidere så er det vigtigt, at når I så bruger fit-kommandoen, den vil I laver eksponentiel regression med, at I så i stedet for at angive de her to søjler som arrays, så skal I bare angive navnet på matricen. Det vil sige, man skriver simpelthen bare Q her. Der er faktisk en variabel mindre her. Hvis I sammenligner det, ellers så vil der stå altså de der to arrays, I har, man ellers vil have. Og på den her måde, som det er vist her, så får vi altså i det her tilfælde defineret den funktion, der hedder f, som er hver x, som så bliver afbildet, det andet står der så x. Man kunne måske også have brugt t her, men altså der står x, og der skal også stå x, og vi kan se, at det her det er altså en lineær funktion, vi laver regression efter. Og her skal så også stå x. Der skal altså stå det samme de her forskellige steder. Som vi har set før, så gør vi altså det, at vi så bagefter plotter vores funktion. Det er altså en lineær funktion, vi har her. Og det bliver lagt over en variabel, så vi kan altså ikke se plottet her. Og tilsvarende så har vi så, at vi plotter den her matrix af punkter, kan vi faktisk plotte på den her måde, og det er sådan lidt specielt. Der skal I huske, at der er de her kantede, eller trekantede parenteser, kunne man måske sige, rundt om matricen her. Resten, det kan I selv vælge til. Og så ved hjælp af display, så kan I se, så får vi rent faktisk plottet vores data på den her måde. Hvis vi importerer to rækker ind i Maven og laver regression på samme måde, som vi har set her, så er metoden næsten den samme. Alt det her, det er faktisk gentagelser, bortset fra, at her der skal vi selvfølgelig angive de celler, som angiver de to rækker fra A1 til E2. Det kan vi se her, A1 til E2. Og så går vi videre her og ser, at den her, det er måske svært at se, men det er nøjagtigt det samme, der står her. Den her one-liner, den kan man virker lige godt i det ene og det andet tilfælde. Og så kan vi så se, at den matrice, der kommer ud af det, jamen, den ligger jo nede på den her måde, vi har her. Og den kan vi så ikke lave regression på, som den er vist. Det forstår Maven ikke. Så derfor så skal vi gøre det, at vi laver en transponering af den her matrice, som egentlig betyder, at den række, vi har øverst her, det bliver så til den søjle, vi har her. Der kan I se, at det er nøjagtigt de samme data, som er i det ene og det andet sted. Og den her række her bliver tilsvarende til den her søjle. Vi kan lave transpose. Og så bruger vi så altså i fit-kommandoen, så bruger vi så altså den her p transponerede matrice. Den bruger vi så i stedet for q her. Og vi kan se, at vi så får plottet tingene på nøjagtigt samme måde.